Hvis du har en Renault Megane elbil med den udstyrspakke, der hedder Advanced Driver Assist Premium, så kan bilen selv parkere. Den har det, der hedder autoparkering. Og den kan både parallelparkere og parkere ind i en parkeringsbås. Hvor godt det virker, det ved jeg ikke endnu, men det skal vi finde ud af i dag. Det første, vi skal gøre, det er at prøve at autoparkere i en parkeringsbås. Bilen den kan selv markere de parkeringsbås, du kommer forbi, og når du har valgt en, så bakker den selv bilen ind på plads, uden du skal gøre andet end at holde foden på speederen. Det er i hvert fald teorien, så lad os nu prøve at se, om det virker. For at aktivere funktionen, sætter jeg lige bilen i drive, og så går jeg ind og vælger min parkeringsassistent, som jeg har lavet en genvej til lige herinde. Og så fortæller jeg den, at jeg vil gerne ind i en parkeringsbås. Det er den ikon der. Og så skal jeg egentlig bare køre stille og roligt fremad, og så finder bilen nogle parkeringsbåse til mig. Se, den siger, der var en der. Jeg vil gerne have den næste, fordi der står det kamera, jeg har udenfor lige overfor, så kan I bedre følge med. Så jeg kører bare videre frem. Og så siger den, hov, der var en der. Den har markeret den, og jeg trykker start, der vil jeg gerne parkere. Så sætter bilen selv blinklys på og beder mig om at træde på gaspedalen og så ellers læne mig tilbage. Jeg kan se, at jeg kørte ikke så langt frem, så det er ikke den nemmeste manøvre, jeg har givet den, men nu må vi se, om den kan finde ud af det. Så sætter den gearkassen i neutral og siger, at manøvren er færdig. Jeg kan slippe gaspedalen, og den stopper blinklyset. Og så kan jeg trykke stop og sætte bilen i park. Det virker jo egentlig meget godt. Så lad os prøve at se, hvordan det går med parallelparkering. Parallelparkering, det fungerer sådan set på samme måde ved, at jeg aktiverer min parkeringsassistent. Den står default til parallelparkering. Og så kører jeg egentlig bare ned ad vejen indtil at den finder en parkeringsplads til mig. Nu bor jeg ikke inde i byen, så der er ikke sådan en masse biler, der holder ved siden af hinanden, men jeg har i hvert fald fundet et sted, hvor der holder en bil foran mig. Og der siger bilen, hov, der var en plads bag den der bil, vil du parkere der? Ja, det vil jeg gerne, siger jeg så. Den sætter blinklyset på, den beder mig om at holde foden på speederen, og så ser vi, om den kan putte mig ind bagved her. Som sagt, så jeg ikke lige kunne finde et sted, hvor der var to biler, så det var inde imellem to biler, jeg skulle parkere, men princippet er sådan set det samme jo. Så sørger den lige for at køre frem også, så jeg ikke holder for langt fra den forankørende bil eller foran parkeret bil. Bum. Den sætter gearkassen i neutral. Jeg slipper speederen, den stopper blinklyset, og manøvren er afsluttet. Og jeg har fået en fin parallelparkering lige her, uden at skulle gøre andet end at holde foden på speederen. Det virker faktisk overraskende godt. Det sidste, jeg godt kunne tænke mig at prøve, det var at se, nu har jeg jo parkeret i de der parkeringsbåse, hvor linjerne var meget fint optegnet osv. Men der er jo mange steder i dag, hvor man optegner linjerne bare ved at lægge nogle fliser i en anden farve for eksempel. Og det ved jeg ikke, om bilen er så god til. Det her, det var jo sådan ligesom best case scenario, den fik. Så det sidste, jeg synes, vi skal prøve, det er lige at finde en parkeringsplads med sådan nogle parkeringsbåse og se, om den virker der. Lad os komme afsted. Så jeg kørte ned i min lokale Plantorama, hvor de har de her moderne parkeringspladser, hvor båsen er markeret med forskellige farvede fliser i stedet for fine hvide striber. Så lad os prøve at se, om bilen den kan finde ud af det. Jeg aktiverer parkeringsassistenten igen og vælger parkering i bås. Og så skal vi lige rundt om hjørnet her, og så må vi se, om den kan opfange pladserne. Så det ser ikke ud, som om den ser striberne. Eller hvor, måske. Den kunne faktisk se, at der var både en der og en bagved. Så det gjorde den faktisk. Jeg trykker start.
Den slår blink til. Jeg træder på speederen. Og så lad os komme ind i båsen. Så det der er med de her parkeringsassistenter, det er, at de jo ikke er vanvittigt hurtige. Jeg tror godt, jeg kunne lave den her parkering noget hurtigere selv, fordi de er jo meget forsigtige og tager det meget stille og roligt. Men det er selvfølgelig fint, hvis man er lidt usikker på at parkere på at bakke ind i en parkeringsbås, så kan bilen jo så hjælpe med det. Personligt tror jeg ikke, jeg kommer til at bruge det voldsomt meget. Der går det simpelthen for langsomt. Men hvad tænker du? Er det noget, du kan tænke dig at bruge? Er det noget, du har lyst til at have i din bil? Har du det måske i en Megane, hvis du har den store udstyrspakke, og har du nogensinde brugt det? Giv mig gerne en melding nede i kommentarfeltet. Ellers så tror jeg bare, at vi lader bilen sige tak for i dag. Den har sat gearkassen i neutral, stoppet blinklyset, og jeg kan sige tak for parkeringen. Det var alt for den her gang. Hvis du vil se endnu en bil om Renault Megane E-Tech Electric, så er der en video, hvor jeg præsenterer bilen lige deroppe. Og hvis ikke du allerede følger kanalen, så kan du gøre det ved at klikke på et billede lige der. Vi ses!